Det gør, vi skal have en ny skjort på Thomas. Det er godt arbejde. Er du okay? Det gør super fedt. Nej, jeg har lyst til at slutte. Lad os tage den sidste replik sammen med væsken til hende. Så Graham, kan du komme helt tæt på der? Ja. Gå helt tæt på, og så kommer du ud igen, og det var en super lækker replik. Du ved bare, det virker. Og så kører du den samme reaktion igen. Okay? Ja. Det er godt. Fedt. Super godt. Pisse fedt alt sammen. Rigtig godt. Præcis det, jeg mener med lyset. Rigtig godt. Tag den igen.